fået julegaver af julemanden? Ja, det er far. Nej, det er julemanden. Skal vi se, om julemanden har nogle gaver i brusen? Ja, i brusen, sagde jeg. I brusen. Nej, hvad med det der? Til Jonas. Hvor lidt du er ude og julemanden. Julemanden har ikke glædt sig ud. Det er til Julie. Det der er far. Til Alex. Til Alex. Giv den til Alex. Ja, han er nok kommet i seng. Og hvad har vi her? Til Daniel. Han er der. Han har brækket en arm. Ja, det er synd for Du skal sige tak. den lille dreng, ikke også? Tak. Og til Sebastian. Tusind tak. Jeg er ikke bange for dig. Du er godt, du skal heller ikke være bange for julemanden. Åbne den Det er til nu. Oliver fra julemanden. Må vi åbne den nu? Jubi. Det er heldigt, der er noget, der er blevet godt her. Ja. Så har vi ikke mere. Ej, det er bare noget for burgermanden. Ej, jeg fik bare burger. Så skal julemanden skynde sig afsted ud til alle de andre børn. Er det? Nu skal Vi have en god juleaften. og har du din arm? Hvor træsker hen? Jeg får blusser. Det er fandt bare. Jeg går bare forsvinde ud i den blå luft.